Jeg vil nu bevise, at vinklerne i en trekant giver 180 grader i en tilfældig trekant. Vinklerne i vores trekant ABC er 180 grader. For at bevise dette forlænger vi vores to sider, side A og side B, og laver en parallel streg. Nu har vi dannet tre nye vinkler, som er magen til vores vinkler. A er lige med A1, B er lige med B1, og C er lige med C1. Disse tre vinkler er samlet i en halvcirkel, og vi ved, at en cirkel er 360 grader. En halvcirkel er 180 grader, og dette er bevis på, at alle vinkler i en trekant er 180 grader.